Dag og velkommen til Høns julefrokost. Vi er bedukket som altid, og vi har en masse godt i godteposen. Vi har fået gæster på besøg, som Dario og Christian og Simone, eller Simon, som der nogen kalder ham. Og vi har selvfølgelig også Emil Hæg. Og så har vi Finn med på sidelinjen som altid. Hvis du skulle bo i et land, hvilket ikke skulle det så være? Lolland. Fordi det gør vi Lolland. Det er også landet, man skal bo på. Eller i, eller hvad man siger, ikke? En lille fucking luder. Smag min øl. Skal vi ikke stoppe med at røre? Dario! Holder meget. Okay. Ja. Ja. Det er ikke min lejlighed.